noget til dig! Hey, Comet. Sagde du, at der var kommet noget? Nå ja. Det er fra Violet Frost. Det kom for flere uger siden, og jeg lagde det et sted for ikke at glemme det. Men så glemte jeg det, så... Glitrende glimmer! Og i aften, venner, vi skal tilbage til Stjernefjeldet. Men skal vi ikke bruge Nova-amuletten for at komme igennem portalen? Vent, Izzy, har du den med dig? Om jeg har den, Zipperoni? Om jeg har den? Tager du gas på mig? Selvfølgelig har jeg, eller måske ikke. Vent, falsk alarm! Tada! Oh yeah! Yeah! Men vi må skynde os. Krystalballet er allerede startet. Bal? Først en Aurora mega ny makeover, og så et bal. Kan den her aften blive bedre? Det håber jeg virkelig. Kom så alle sammen, nu skal vi have det sjovt. Åh ja. Dronning Zipper i huset! Whoop, whoop, whoop! Hey, Sunny, har du det sjovt? Elsker du ikke bare Stjernefjeldet? Det er så... Wow, hvad er det? Nå, hallo, din skumle lille hyttetingest. Hvad var det? Er du okay, Sunny? Hvad er der derinde? Det ser da vildt skræmmende ud. Du må ikke gå derind. Jeg tror måske, det har noget at gøre med den onde sneleopard Allura. Det er okay, Sonny. Jeg ved, at vi alle sammen har været igennem en masse for nylig, men Allura, Opaline, den behøver vi ikke at bekymre os om mere. Tro mig, uanset hvad der er derinde, så er det bare sjovt. Krystalkuglen fortalte mig, at der er en super lækker tærte til mig i fremtiden. Værsgo, Izzy. Jeg ved, hvor meget du elsker tærte. Wow, har I lige set det? Min hjerne eksploderer! Se, jeg sagde det jo. Det er jo bare for sjov. Okay, jeg bliver nødt til at prøve det. Krystalkuglen sagde, jeg ville miste Sparky. Sparky! Fald ned, sheriff. Krystalkuglen sagde, at jeg ville finde Sparky. Nå ja, der kan man bare se. Seriøst. Den kugletinge sagde, at jeg ikke kunne holde op med at skrabe som en fugl. Som om. Nej. Jeg tror, Sepp har ret. Det virker da harmløst nok. Det var mærkeligt. Hvad er det for en lyd? Det lyder som en, der spinner. Sagde du spinner? Hey, min Nå, hvad sagde hun? Jeg håber for din skyld, at det ikke havde noget at gøre med fugle. Hvorfor? Faktisk så fortalte den mig ingenting. Jeg hørte bare den her spindelyd. Det lyder rigtig meget som Allura, når hun snakker. Kan I huske det? Hun spandt ligesom. Sunny, den sneleopard er væk, og Izzy har Nova-amuletten. Der er ikke noget at bekymre sig om. Måske betyder det bare, at du møder en super nuttet killing i aften. Altså, jeg elsker killinger. Bare rolig, Sunny. Nu skal vi feste! Hører I det? Nu? Stadig ingenting? Jeg håber, I alle sammen havde det sjovt. Det var dejligt at have jer med til krystalballet. Der er den igen! I må da kunne høre den! Sparky? Se, Sunny, det er jo bare Sparkys mave. Vi sagde jo, du ikke skulle bekymre dig. Ja, sikkert en lettelse. Jeg var bange for, at Allura fulgte efter os. Kom så, venner. Nu tager vi hjem.
Velkommen hjem, ponyer.